indsæt et skærmbillede af jeres færdige collage i det næste slide. Og så må I gerne alle sammen gå ind og gøre det i det fælles slide, så det kommer til at ligge det samme sted. Nu ved jeg godt, at I har det her slide hver især også. Vi går ind og gør det, der er det, jeg arbejder i nu, som der ikke hedder kopier, kunne man sige. Jeg vil bare sætte her. Og så skal vi spørge Rebecca, hvor hun er henne. Fuck, det var ikke fedt. Skal jeg ringe? Ja, det må godt. Tak for at skrive på Facebook. Og Lykke, jeg kunne også godt tænke mig at vide noget om. Altså, Hvad bruger I IT i undervisningen? jeg bruger bare til det ord til at læse. Ting, og sådan, man lige sådan forstår det. Sådan lige til at rette stavefejl og sådan. Og hvordan ellers, når I skal have lektier for at få opgaver og så videre? Altså, vi får alle vores opgaver for på computeren, så vi plejer bare sådan at kunne læse det, så kan vi lave dem sådan generelt almindeligt. Hvad indflydelse ville det have på jer, hvis I ikke havde alt det IT til hjælp? Altså, så skal man jo læse det selv, og det vil bare kræve rigtig meget af en, og så vil man ikke rigtig have energi til at løse opgaven bagefter. Ja, okay. Så er det derfor, har I mere her end alle andre steder? Andre skoler? Vi får i hvert fald sådan meget mere hjælp. Ja. Så er det derfor, I har valgt at være her? De fortæller os, de giver os lidt mere, altså de informerer lidt mere om, hvordan man bruger det. Altså man havde jo de samme hjælpemidler på sin gamle skole, men der vidste man ikke rigtig, hvordan man brugte det. Fordi der ikke var nogen, der havde taget sig tid til at hjælpe dem. Okay. Tak skal du. Jeg kan se, at du sidder med telefonen i undervisningen. Hvad bruger du den til? Den bruger jeg til at diktere. Så har jeg docs på min telefon, og så indtaler jeg via Siri. Og så kommer det op herinde på min skærm her. Så kan jeg se, så har jeg selv siddet og indtalt det der. Og nu bliver det så... Okay, prøv at vente 2 sekunder. Det der bliver mig ikke. Jeg har også spillet. sådan der. Okay, vi fortsætter. Og så kan man så se, at her sidder jeg og indtaler det. Så skal jeg lige prøve at gøre det her. Så er jeg så ved at indtale noget til nogle billeder her. Og så kan jeg skrive her. Vores hygge og vores enkle liv. Og så kommer det faktisk mere eller mindre fejlfrit ind. Og så hvis jeg vil sådan være rigtig, det skal virkelig være i orden, så kan jeg starte sit ord her. Og høre det igennem. Og så kan jeg bruge den her ordforslag. Og så hvis nu for eksempel, at vores hygge, om det er hygge eller hygger, så kan man begynde at slette noget, og så lige skrive det. Og så kommer man så, det er så nok fordi den ikke er varm endnu, men den plejer så at komme med forslag om hygge og hygget og alle mulige spørgsmål, om det kunne være det. Ja. Ja, og her har vi fra gruppe 2, hvor jeg har skrevet værdierne ind. Okay? Kan I se, at nu har vi 2 boxplotser? Eller det har jeg. Det har I ikke endnu. Nu starter vi på jeres andet boxplot. Jeg trykker lige enter her. Jeg får gælden op. Jeg tager den lige fra start af igen. Bare sådan lige med. Simpelthen, det skriver, er det her, som kommer og punktum af det her? Du skal skrive på. Det er helt galt, det her. Trist med den input. Hvad har I på Farsø af IT-politik? Jamen altså, i og med, at det er en efterskole for ordblinde, så er det sådan, at alle elever skal medbringe en PC. Og vi ser helst, at det er en PC, og ikke en MacBook eller en tablet eller andet. Men en PC, der har Windows styresystem på, så at vi kan køre CD-ord, som er det program, vi bruger til læse- og skrivestøtte. Og derudover så forventer vi jo, at lærerne, der er ansat på stedet, sætter sig ind i at bruge de her programmer, eller hovedsageligt det her ene program, CD-ord. Det bruger vi i alle fag. Så er alle tekster scannet ind og OCR-behandlet, så al undervisning foregår på PC'en. Vi bruger Google Drive. Det er jo en beslutning, vi har taget fælles, at der ligger vi, det er der, vi opbevarer vores dokumenter
og hvad vi ellers har behov for. Så bruger vi rigtig meget, at de har deres telefon inde i undervisningen, så de har altid deres telefon på sig, fordi at de bruger dikteringsdelen på den. Mange af vores elever dikterer til, og på iPhone er det nemt, dikterer du bare ind i Google Drive, og så retter man til på computeren. Så har vi et langt stykke tid fået vores funktionstillæg for at bruge smartboards i undervisningen. Så der har også været noget software, noget man skulle sætte sig ind i, hvordan og hvorledes fungerer. Hvad har det af fordel for eleverne, når de bruger smartboard? Det der sådan har været, jeg synes ikke, at det er det så meget mere, men det der sådan har været fordelen, har jo været, at vi faktisk kunne aktivere dem noget mere. Altså de kommer op og stå og op og flytte noget på tavlen og så videre. Jeg har brugt det del i sprogundervisning, at den har været en tavle, der bevæger sig. Hvis man... Hvad gør skolen for at holde jer ajour med alt det her IT, I bruger? Altså sådan uddannelsesmæssigt, så er det jo ikke sådan, at vi kommer på uddannelse i forhold til IT. Men alle lærere bliver tilbudt at tage moduler førende til en diplomuddannelse med fokus på det her, at det er ordblinde elever, vi har. Så bliver det helt automatisk, at det rigtig meget kommer til at handle om, hvordan vi bruger de her IT-værktøjer. Tak skal du.